Hej YouTube, ja, det her er vores første tutorial på dansk. Som du ved er The Tech Reviews for the Free en engelsk kanal, men jeg valgte at gøre denne på dansk på grund af mine venner. Nogle af mine venner, eller skråstreg kammerater, gerne vil have en dansk tutorial. Og så tænkte jeg, hvad er mere irriterende end en langsom PC? Jeg kunne ikke finde på noget, men i hvert fald start med at tænde din computer, siger sig selv. Gå ned i startmenuen, klik på computer, klik på det hvide, ikke på nogle af ikonerne, klik på egenskaber, derefter så klik på avancerede systemindstillinger. Første gang du gør det her, vil den være presettet til computernavn, men klik på avanceret. Under ydeevne, så klik på indstillinger, og så klik justere til bedste ydelse. Klik anvend, derefter så klik avanceret, klik programmer, så klik skift, under samlet størrelse for sidefil på alle drev. Så vil den her være preselected, administrere automatisk sidefil størrelse for alle drev. Deselect den, og så derefter så tryk på bruger definere størrelse og definere en størrelse. Og jeg foreslår en max størrelse, når du begynder med det her på 10.000. 10.000 det er 10 GB, som det vil tage for den partition af drevet du vælger, såsom dit C-drev. Jeg foreslår C-drevet igen, eller jeg foreslår C-drevet, fordi C-drevet det er dit main drive. Maksimal størrelse sæt 10.050 eller 10.100. Husk at holde de her to numre så tæt som overhovedet muligt, så tæt som du vil. Det er maksimum for en anden, det er 150, i hvert fald hvad jeg foreslår. Så bagefter så tryk definere og tryk OK. Og står det de ændringer som du har foretaget, kræver at computeren genstartes før de træder i kraft. Klik OK, klik anvend og klik OK. Og klik OK, og så vil den her jeg skal genstarte. Okay, så selvfølgelig vil du ikke sidde med et Windows XP tema eller Windows 98 tema, som den kommer frem med, når du har gjort det her. Så det du gør er at gå ned i højreklik et eller andet sted på skrivebordet og gå ned i personlige indstillinger. Derefter så klikker du på Windows 7. Og værsgo din computer, værsgo du er nu igennem tutorialen. Jeg håber, giv os et like, skriv en kommentar og subscribe til os, og jeg håber at du synes det var en god idé at lave en tutorial på dansk, fordi det er første gang vi gjorde det, og muligvis også sidste gang jeg tænkte, hvad er mere irriterende i en langsom computer, kunne ikke finde noget, men subscribe for flere danske tutorials, og well, see you guys later, bye.